scootercheck, og så begynder jeg bare heroppe. Det er nogle Mat Gear Pro håndtag. Går lidt i stykker, men fint nok. Men bare lad være med at købe dem, de går hurtigt i stykker. Og så er der en Mat Gear Pro bar. Made in China. Made in China. Står der for neden. Okay. Så er der noget Mat Gear clamp. Halløj. Nå, der er også lige en kendama. Stickers, men ikke så meget. Så er der Mat Gear headset. Og så er der et Mat Gear headset er der. Og så er der et Mat Deck med noget grip tape. Så er en Mat Gear Pro skærm, nogle Eagle Spoke Silver Core hjul. Jeg har det også foran. Rigtig gode køb. Så er der en slam fork. Og ja, så har jeg ikke mere at sige. Så skal Kasper lige lave sit scootercheck. Ja. Hej, jeg hedder Kasper, jeg vil godt lave mit scootercheck. Og ja, vi starter med Beinsen. ODI. Rigtig fed. ODI Long Neck ST håndtag. Micro MX Pro bar. Virkelig god. Og det er nogle flotte stickers. Et Skate Pro, et Alice, og så er der Lucky, og nogle flere Alice. Så er der også en MX Pro clamp. Og det MX Pro headset. Og så og så et MX Pro dæk med folder. Og en MX Pro skærm. Baghjul MX Pro. Forhjul Phase 2 for og en Micro X fork. Og så er der også en, ja, okay. Det er det. Ja, okay, så skal vi lige slutte af med et billede.